Jeg er lige landet herude ved SEF Energi, hvor jeg har lavet en aftale med deres administrerende direktør, Anders Banke. Anders har skrevet en klumme til den lokale avis, hvor han skriver, at det er en lille smule usikkert at investere i biler lige i øjeblikket, og man i stedet for bør lease dem. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve at spørge ham om, hvorfor han tænker. Så følg med. Hej Anders. Hej Lasse. Tusind tak, fordi at, jeg måtte invitere mig selv herude til de her smukke omgivelser. Den her lidt ikoniske bygning ved siden af motorvejen, hvor man altid kører forbi. Ja. Jeg har inviteret mig selv herude, Anders, fordi at du har skrevet en klumme til den lokale avis omkring, at du synes, at det er en lille smule usikkert at investere i biler lige nu, og man i stedet for bør lease dem. Kan du sætte lidt ord på dine tanker omkring det? Ja, altså der sker en rivende udvikling inden for biler i øjeblikket. Det hele det går fra, at det skal være benzin- og dieselbiler, til at vi skal over i elbiler og plug-in hybridbiler. Og det gør bare, at man kommer til at stå sådan lidt i et vadested i forhold til, hvad er det så, man skal vælge. Derfor så er det, jeg også skriver i klumpen der, at når man nu skal ud og vælge og selvfølgelig en elbil næste gang, så kunne det være en god idé at vælge den som leasing. Fordi så er man ud over den problematik omkring, at teknologien kan være løbet fra bilen om 3 år eller 4 år, når man skal skifte igen. Så du vil anbefale, at man leaser, men kan det så lade sig gøre? Er der relativt gode leasingmuligheder i øjeblikket? Ja, det er der faktisk. Og bilproducenterne vil jo også rigtig gerne have de her elbiler ud at køre. Fordi de har nogle krav fra EU, de skal overholde med miljøkrav og udledning af CO2. Så de er jo også med til at skubbe på og så sikre sig, at der kommer nogle biler ud at køre. Fordi vi tror så alle hellere give nogle penge for at få deres biler ud at køre, end at skal betale dem i bøde til EU. Det kan godt være, at de er lidt dyre i leasingafgift, men til gengæld så er de langt billigere at køre i per kilometer. Anders, vi er hoppet herind i varmen. Det blæste en lille smule op på taget. Vi snakker rigtig meget om det her med, at det var en god idé at lease i øjeblikket. Kunne det aldrig være en god idé i øjeblikket at købe en bil? Det kunne det godt. Altså, hvis man ved, at man har et kørselsbehov, eksempelvis som pendler til og fra Odense, så kan man sagtens få en og købe en elbil i dag, der kan køre frem og tilbage der de næste mange år, uden der er nogen problemer i det. Og det vil nok også være den billigste løsning. Så skal man så bare lige være også opmærksom på, at her 1. januar, så stiger afgifterne på de her elbiler. Det er jo en del af regeringens planer for indfasning af de her elbiler. Det er, at de får noget rabat nu her, men at så den afgift, som statskassen jo går glip af, at den stille og roligt skal stige igen. Og det gør den så her første gang 1. januar. Så man skal ikke, hvis man ved, at man skal ud og have en elbil og vil køre billigt de næste mange år, jamen så skal man nok ikke vente alt for længe. Så der er både lidt for og imod? Det er jo det, der er dilemmaet i det her, det er, at det ikke blev nemmere at vælge, hvad man skal i dag omkring biler. Og det er også det, jeg prøver at give udtryk for i min klumme her, at det er faktisk lidt vanskeligt i øjeblikket. Det andet emne, som vi også lige skal snakke om i dag, det er det her med, at du siger, at udviklingen kommer til at gå så stærkt. Og kan ladestandsmarkedet, altså er der simpelthen ladestandere nok på markedet inden i den nærmeste fremtid, til at kunne følge med den her udvikling, som der forhåbentlig eller der kommer til at ske på elbilsmarkedet? Altså, der er jo lige sket det, at regeringen har afsat en pulje på 0,5 milliard til at udbygge ladeinfrastrukturen i Danmark. Og det vil helt klart give skub til at få sat nogle rigtig hurtige ladestander op rundt omkring i Danmark, som er så vigtigt for trygheden af, at man ved, når man køber en elbil, så kan man også få ladet den op, selvom man skal ud og køre langt. Og det er rigtig vigtigt i forhold til, når man står og skal vælge, om man gerne vil købe en elbil. Sådan er det i hvert fald for en del, tror jeg. Det er noget af det, som vi hører fra rigtig mange potentielle elbilsbrugere, det er, at der er uro omkring, men kan jeg komme til at lade, når jeg er ude og køre på motorvejen, for eksempel? Og der mener du, at potentielle fremtidige elbilsbrugere, de godt kan have ro i maven over det? Ja, specielt med den kapitalindsprøjtning, der er kommet fra regeringen her på den 0,5 milliard, det er, som vil forcere den udvikling. Og i forvejen er der jo store spillere på markedet, der er ved at sætte ladestander op rundt omkring, både i Danmark, men også i resten af Europa. Så det, der
der vil det vil komme til at gå stærkt med opsætning af ladestander også. Anders, tusind tak, fordi du ville dele dine tanker med os. Det var så lidt. Det var, hvad vi havde til jer i dag. Så se med i næste afsnit af Co-Driver. Vi ses.